de 5 millioner i Køge Kommune for eksempel. Det, som jeg mener, der er brug for, det er en normering, der hedder, at der skal være 3 voksne uddannet efter de principper, som kommunerne lægger, per barn i en vuggestue, 6 per barn i en børnehave og 9 per barn i en SFO. Det er sådan set også det, BUPL siger. Det er det, vi går til valg på. Det er det, jeg vil kæmpe for. Det er jeg sådan set også kæmpet for i min egen kommune som børnevalgsformand. Det koster 2 milliarder kroner, som jeg startede.